Skal man egentlig bare tage 3-5 gram kreatin hver dag? Ja, skal du faktisk. Vi prøver altid at overkomplicere det med kreatin, og vi skal faktisk bare sørge for, at vi tager omkring 3-5 gram på daglig basis. Vi behøver ikke lave loadingfaser. En loadingfase er, hvor man 5-7 dage i streg tager 20-25 gram dagligt, fordi at kreatin ikke har nogen akut effekt. Det vil sige, at det ikke er ligesom en kop kaffe, der giver os energi med det samme. Det er noget, der hjælper os til at danne noget energi ind i musklerne, som tager tid at lære sig op, og derfor får vi ikke en akut effekt, men først efter nogle uger. Det er også derfor, at vi skal blive ved med at tage det over en lang periode, for ellers så aftager effekten. Hvis du glemmer at få din kreatin en enkelt dag, så kan du enten tage dobbelt dosis dagen efter, eller du kan også bare være fucking ligeglad, og så blive ved med at tage din 3-5 gram kreatin på daglig basis efterfølgende. Det har ikke en akut effekt, så det har heller ikke en akut aftagelse.